Freja, en forløsende sejr her på hjemmebane. Hvad står I med følelser her lige efter kampen? Glad for sejren, 3 point, men også glad for indsatsen af spillerne. Det var rigtig høj energi, godt presspil, genpres, vores høje pres, og vi kom til mange chancer. Og klart det bedste hold på banen mod godt hold, så det var dejligt efter lang landsholdspause dengang. Det her kampbillede, masser af dueller, masser af intensitet. Hvordan synes du sådan helt overordnet i slap for det? For udefra set, der virker det som om, at vi for en sjældent gang skyld, kan jeg godt sige, matchede Vendsyssel fuldstændig fysisk. Var det også det, I følte ude på bænken? Ja, det følte jeg fuldstændig. Men som du siger, det var meget fysisk og mange dueller. Det er også fordi, jeg tror, at begge hold vil meget gerne have energi i kampen og gøre alt til at skabe chancer. De har da svært med at løse vores presspil. Men det gik godt hos os at løse deres, men stadig så kommer der mange dualer, fordi der er meget fart på. Også som I siger før kampen, begge hold kender hinanden så godt, og det var sådan spænding på. Men fed fodboldkamp, synes jeg. Du stillede jo op med rigtig mange, både med fart og med hurtige fødder. Var du lidt overrasket også over, at I matchede dem alligevel fysisk? Nej, det var det ikke. Jeg forventede, at vi kunne sagtens matche dem. Det er også, fordi vi træner i hverdagen mod hinanden, og det er mange dualer og høj konkurrence i truppen. Så jeg tror bare, vi er vant til det. Vi er ikke bare det her lækre fodboldhold længere. Vi er også gode til at tage dualer og kæmpe for Olympic Boldklub og hinanden. Så lidt på spidsen, så startede vi jo sæsonen med at score rigtig mange mål. Vi lukkede også mange ind. Nu virker det til at være tippet lidt til, vi lukker meget færre mål ind. Vi scorer også lidt færre. Den her omstilling, hvordan synes du, I takler den? Ja, vi takler det fint. Jeg bliver først bange, hvis vi skaber ikke chancer. Men vi skaber rimeligt. Men det var ikke så mange chancer i første halvleg, men stadig så har vi støt på kampen. Vi er meget omkring deres sidste tredjedel. Men så er der kvalitet og måske beslutninger, som vi arbejder konstant på. Så som jeg siger, jeg bliver først bange for, at vi er ikke på den rigtige retning. Hvis vi skaber ikke chancer, hvis vi kommer ikke ind omkring modstanders strafområdsfelt. Og du vender dig to kampe inden julepausen. Det bliver to meget forskellige kampe selvfølgelig. Først hjemmekampen på fredag mod Jammerbugt. Hvad forventer du dig af ugen og kampen fredag? Jeg forventer kamp, som alle tror, vi skal få 3 point. Og det er altid noget, som du skal forberede godt til. Men først og fremmest så er der fredag aften, ikke? Og det bliver sjovt. Sidste gang vi spillede fredag aften, så var en rigtig, rigtig speciel stemning på stadion. Så jeg glæder mig vildt meget til at spille fredag aften mod Jammerbugt. Så jeg tænker overhovedet ikke om kampen mod HBK. Så vi forbereder os godt, og vi kommer til med at spille så godt, som vi kan mod Jammerbugten. Det gør vi.